Så er vi klar til ugens hjemmetræning, og vi har Christian med i dag. Jeg guider Christian i, hvordan og hvad der skal laves, og så retter jeg lidt på ham undervejs, som måske også kan hjælpe jer lidt til i forhold til, hvordan tingene de skal være. Men vi starter lige med at varme lidt op, så vi starter lige med at køre armene rundt i nogle cirkler. Og så lige den anden vej. Så kommer du lige ned på alle fire. Og så starter vi med at lave den der kat-øvelse, hvor du kigger ind på maven først. Strækker godt igennem. Og modsat. Svejer i ryggen og kigger op i luften. Og kig ind på maven igen, så vi lige får varmet rygsøjlen godt og grundigt op her. Og så kigger du op i luften og svejer i ryggen. Pas på, at du ikke falder for meget bagover her, men at du lige stadigvæk, og de her arme skal være under skuldrene. Sådan der. Og så kigger du ind på maven igen. Så godt igennem. Og kigger op i luften. Sådan. Så kommer du ned på ryggen lidt, Christian. Godt. Så skal du bøje knæene, og du skal have lænden i gulvet her. Du skal trykke navlen ind mod rygsøjlen. Og så løfter vi de benene lidt mere, og sådan så at der er en lige linje her. Så dypper du begge ben i jorden. Du skal lige have armen ud til siden, så du ligger helt fladt og lænden i gulvet. Så dypper du benene stille og roligt ned, og du skal stadigvæk have lænden i gulvet og op igen. Og have lænden i gulvet. Og hvis I er i tvivl om I har lænden i gulvet, I skal ikke gå længere ned, end I stadigvæk har lænden i gulvet, så kan I lige tage jeres arm og putte den ind under lænden. Og så presser I lænden ned i gulvet, samtidig med at I dypper benene. Lad være med at dyppe benene længere, end at I kan have lænden i gulvet. Og så skal du slappe af i skuldrene, Christian. Slap af i overkroppen, så det er kåren, der er spændt. Så dyk bare en gang til. Gør det 5 gange mere. Så 1, 2, 3, 4, og en sidste gang 5. Godt. Så kommer du op på maven. Nej, sludder. Du skal være på ryggen igen. Så kommer du op, sætter armene i gulvet. Der. Presser. Har fødderne i gulvet sammen med knæene her. Og så løfter du op. Sådan der. Og pres godt op. Så løfter du først højre ben op. Bøj det. Og løft ind til kroppen. Og ned. Så løfter du det andet ben op. Og ind til kroppen. Og ned. Så løfter du op på tæerne. Og pres kroppen godt op. Sådan der. Det prøver vi en gang til. Ned igen, så tager vi højre ben op. Og ned. Og venstre ben. Og ned. Og så løfter vi op på tæerne. Og ned. Er det hårdt, Christian? Højre ben. Kom. Ned. Venstre ben. Og ned. Og prøv at presse hofterne godt op her. Og tæerne i gulvet og løft op på tåspidserne. Og ned. Tager vi igen højre ben. Og ned. Og venstre ben. Og ned. Og op på tåspidserne. Og ned. Og højre ben. Yes. Og ned. Venstre ben. Ned. Og tåspidser. Ja, vi tager den 3 gange mere, så vi kører højre ben op. Og ned. Venstre ben op. Og ned. Og tåspidserne. Yes. Og ned. Og 2 gange mere. Kom. Højre ben og pres hofterne opad. Venstre ben. Og tåspidserne. Ja. Højre ben. Ned. Og venstre ben. Ned. Og tåspidserne. Og en sidste gang. Kom. Højre ben. Ned. Venstre ben. Ned.
og tåspidserne. Godt. Vi skal lige huske, at Christian er fodboldspiller, så man er ikke så smidig i sin krop. Så Christian har også rigtig godt i den her træning. Så kommer vi op på maven og op i planken. Og så vil jeg allerførst gerne lige vise, hvordan den her plank skal laves rigtigt. Vi skal have albuerne under skuldrene, så løfter du op på tæerne. Godt. Så er det vigtigt, at man har den her kurve her. For det er vigtigt, at man spænder godt i hele det her stykke, så man ikke får skuldrene. Så man ikke står sådan her i planken, og prøver at falde ned i skuldrene, Christian, og man ikke står sådan her i planken. Man skal spænde godt op i kåren, og der skal ligesom være sådan en bue her. Kom lige ned på maven en gang, og lige slap af. Godt. Så kommer vi op i planken igen. Nu skal vi rykke vægten frem og tilbage på armene, så hvis du lægger vægten fremover og tilbage, ned med numsen, og fremover og tilbage, fremover og tilbage, og prøv lige at komme ned på knæene en gang. Hvis man har svært ved at være oppe i planken og lave den her øvelse, så kan man have knæene i jorden sådan et godt stykke tilbage, og så kan man fremover og tilbage, og fremover og tilbage, og fremover og tilbage. Kom lige ned på maven en gang, og lige slap af. Så vi tager det en gang, så kører vi 5 gange frem og tilbage. Så du løfter op i planken. Godt. Så kører vi frem, tilbage, frem, tilbage, frem, tilbage, frem, tilbage, og en gang mere, frem og tilbage, og kom ned, og lige træk vejret en gang. Så skal vi op og ligge på ryggen. Jeg har jo mine papir med her, som jeg altid plejer. Op og ligge på ryggen, Christian. Så ligger du der fladt ned. Tager hænderne ind under numsen her, sådan så du har noget at støtte. Så tager du, og du skal lige have skuldrene. Du skal slappe af heroppe, så du har langt lige ryg. Lænden i gulvet. Tager du benene op i luften. Helt op i luften. Der. Så kører vi dem zigzag ned. Yes. Og op igen. Bare lige op. Sådan. Og en gang til. Zigzag. Yes, Christian. Skuldrene i gulvet. Slap af. Op igen. Slap af i overkroppen, Christian. Yes, og op igen. Og hvis man vil have lidt mere udfordring på her, så laver man nogle større sving. Vi gør det lige 2 gange mere. Op og kryds. Og en sidste gang. Op og kryds. Og slap af. Få skuldrene i jorden, Christian. Godt. Træk vejret. Jeg skal lige finde nogle vægte. Jeg glemte lige at sige til en start, at I behøver det ikke. Men hvis I har nogle vægte, og det kan bare være 2 halv-liters vandflasker med vand i, så er det fint nok, og ellers så behøver I det altså ikke. Godt. Du skal op på maven og ligge nu. Godt. Så bøjer du benene, lægger knæene ud til siden og samler fødderne. Godt. Armene ud til siden. Godt. Så løfter vi op i overkrop og underkrop samtidig. Så vi presser. Vi skal virkelig spænde i ballerne og virkelig spænde til her, sådan så I støtter jeres ryg. Så I løfter op samtidig både med overkrop og underkrop. Og det gør vi simpelthen med at spænde ballerne godt og grundigt. Prøv at løfte op, Christian. Yes, og ned. Gør vi 10 gange. Så vi siger, kom, 2, 3, yes, 4, 5, 6, 7,
10. Yes, hvor er du god. Godt. Nu skal du op og stå. Og jeg vil lige sige, Christian kender jo ikke de her øvelser fra start af, så hvis, han skal også lige finde ud af, hvad det er, vi skal. Er de for tunge? Godt, så hvis du står her og kigger fremad. Så starter vi med, at vi skal stå lige ret op og ned. Så starter vi med at køre begge hænder op i luften og ned, og så går vi frem i en lunge. Først på højre ben, yes, og tilbage. Så kører vi op og ned, og venstre ben frem i en lunge og tilbage. Og så er det op, ned og højre ben og tilbage. Og vi fortsætter bare, Christian. 4. Og hvis det er for tungt med vægt, så lad være med at bruge vægten, men bare gør det uden vægt. Du er god til at lave lunge, Christian. Tak, mor. 6. Kom, vi tager 4 mere. 7. 8. 9. Og en sidste gang. Kom. 10. Godt. Mens vi har vægten i hånden, så skal vi lave nogle squat. Så når vi går ned i en squat, så kører vi armene lige op i luften. Og hvis vi ikke har nogen vægte, så gør vi det bare uden. Så vi stiller os godt til rette. Ja. Og så kører vi armene op i vejret, når du går ned i en squat. Godt. 1. Ja. 2. Vi tager 10, så bare fortsætter. Pas på at ikke få knæene ud over tåspidserne. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Og 2 mere. Kom. 9. Og 10. Godt. Vi skal lave nogle flere squat. Så vi tager igen, kører det på det samme, hvor vi tager vægtene op. Uden vægt, så tager vi bare armene op. Når vi så kommer op og stå, så løfter vi det ene ben ud til siden. Og det er altså vigtigt, at I ikke falder ud til siden for at løfte benet, men at I stadigvæk står lige op og ned. Så dem tager vi 10, hvor vi kører skiftevis til højre og til venstre. Okay? Så vi går ned i en squat. Godt. Og kom op og løft højre ben. Yes. Og ned i en squat. Og op og løft højre ben. Og squat. Pas på, at du ikke kommer ud over tåspidserne, Christian. Og højre. Ja. Squat. Og venstre. Du må godt lave lidt mere bredstående, hvis det er bedre. Kom. 5. Ja. 6. 7. 8. 9. Og 10. Godt, så kommer du ned på maven, og du har stadigvæk vægten med dig. Så kommer vi op i en hel planke, hvor vi har strakt armene. Og du støtter dig på vægtene. Godt. Her er det også vigtigt, at der stadigvæk er den bue her, at I ikke skyder numsen op og står sådan der, eller I falder fuldstændig ned i skuldrene. Så I har hænderne under skuldrene, og så spænder I godt i hele kåren her. Så løfter vi en arm op i bøjlen, simpelthen bare. Det kan man ikke. Jo, det kan mor. Kom. Nej. Kom. Ja, 1, 2, og hvis det er for meget, fortsæt 3. Hvis det er for meget ved vægt, så har I bare ikke nogen vægt. 5, 6, pas på, at du ikke rykker fra side til side, men at din krop er lige. 7, 8, 9, og en sidste gang. 10. Godt, ned. Og lige træk vejret en gang.
De murgænger over Christian. Godt. Så skal du op på numsen og side. Så har du, spænder du godt an op i kroppen. Så har du armene, du skal have hænderne peget frem mod numsen. Godt, samle benene. Så kører du op. Når du kører op, så lader du, det er højre. Ja. Så lader du højre ben køre frem, så glide frem. Så prøv en gang. Hvad skal jeg? Løft op. Og yes. Og ned. Og løft op. Nej, ikke. Du skal bare lade den køre frem langs gulvet her. Okay. 1. Og løft godt op i numsen. 2. Godt op i hofterne. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Og vi kører til 20. 9. 10. Løft godt op i hofterne. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Og 2 mere. Kom. 19. Og 20. Og ryst lige hænderne en gang. Så skal du op på maven igen, Christian. Så lægger du armene ud til siden. Godt. Nu tager vi lige en ting ad gangen. Starter med at løfte højre ben op. Stræk det. Det skal være strækt, så du løfter det strækt op. Du løfter det fra hoften. Godt. Når du har benet derop, så løfter du modsatte arm. Nej, den løfter du her op mod ryggen her. Sådan så der. Og sådan så du ligesom får løftet brystet herindefra, så du laver lidt et twist. Yes, og ned. Okay? Så dem tager vi 6 af til hver side. Så vi kører 1, 2, der skulle gøre en følelse af stræk, Christian, er det rigtigt? Ja. 4, 5, 6, ikke så hurtigt, 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Kom lige op og sidde i barnets position. Kan du huske det? Hvor du kommer tilbage og sidde ned på hælene. Så vi lige får strukket kroppen kontra. Godt. Så skal vi op på siden og ligge. Ja. Helt om på siden. Ned med, og så bare lægge det ned der. Så tager du, ja, benene ligger rigtigt, de ligger sådan her. Så tager du modsat arm og lægger den, den du har under hovedet, den ligger lige frem. Så laver du en sidebøjning. Den her tager du op over hovedet, strækker ud. Godt. Så laver du en sidebøjning, hvor du løfter benene og armen op imod hinanden. Yes, 1, 2, samle knæene, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, og en gang til 10. Så kommer du op på anden side, Christian. Og godt op på siden og læg. Godt. Så løfter du op her også, så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
9, og en sidste gang. Kom, 10. Godt. Du er sej, Christian. Tak. Det er ikke den slags træning, du er vant til. Ja. Op og stå, vi slutter lige af med nogle squat her. Du må godt tage vægten igen, kun fordi jeg synes, du kan klare det. Og hvis I andre helst vil gøre det uden vægt, så er det også okay. Nu skal vi lave squat, hvor du kører armene frem, når du sætter dig ned. Så vi siger 1, yes. 2, pas på at knæene ikke kommer ud af tæerne. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Til sidst laver vi lige nogle lunges, hvor vi har vægtene med og kører dem op, når du går ud. Så kør 1 og tilbage. 10 til hver side. 2, 3, 4, ikke så hurtigt. 5, 6, du er ret god til lunges. 7, Det er fint, du har lært mig. 8, 9, 10, og vi tager lige 10 mere, kom. 11, 12, 13, 14, 15, 5 mere, kom. 16, 17, 18, 19, 20. Du er ret god lovhusker, Christian. Godt. Det var det. I kan altid lige køre den igennem en ekstra gang, hvis I lige vil have lidt ekstra på. Jeg har faktisk overhovedet ikke styr på, hvor meget tid det her har taget. Så hvis I har brug for lige at tage noget af det igen, så kører I lige tilbage. Og I kan selvfølgelig undervejs bare stoppe og starte og sætte den på pause, så I lige kan være med. Og så synes jeg bare, at vi skal give en stor hånd til Christian, fordi han lige gad at være... hvad hedder sådan noget? Statist. Statist for mig i dag, når min ryg ikke rigtig så gerne vil. Jeg laver noget yoga til jer lidt senere i dag, fordi at det kan min ryg lidt bedre. Så bliver det bare sådan lidt stille og rolig yoga. Tusind tak for i dag. Du fik